I 1903 reformeredes latinskoleundervisningen radikalt, og realfagene, det vil sige dansk, naturvidenskab og moderne fremmedsprog, fik for første gang overvægt over de klassiske sprog. Piger fik som noget helt nyt også adgang til de statslige gymnasieskoler, og skolerne begyndte nu også at ansætte kvindelige lærere. Startede man i den nye 4-årige mellemskole på Frederiksborg Statsskole, som skolen nu hed, og fortsatte videre i gymnasiet, gik man på skolen i 7 år, til man var ca. 18 år gammel. Man kunne også slutte af med en mellemskoleeksamen efter 4. år, eller en realeksamen efter 5 år. Gymnasierne var stadig betalingsskoler helt ind til 1954. Det var altså et privilegium at gå her, et privilegium, der var forbeholdt de få. Men det var noget helt nyt med piger på skolen. Forfatteren Åse Hansen, student fra skolen 1913, fortæller. Der sad nok i drengene dengang en fornemmelse af, at pigerne havde trængt sig ind på deres ene mærker. Af og til hørte små, venligt spydige bemærkninger om, at nu var vi så lige, at sådan noget galanteri, som at åbne en dør for en pige eller hjælpe hende i overtøjet, ikke kunne forventes. En anden forfatter, Finn Søborg, som tog en realeksamen på skolen i 1932, skriver. Det mest spændende ved skolen var nu engang, at drenge og piger gik i klasse sammen. Det var der i øvrigt en del mennesker, der havde ondt af. Det nedbrød drengenes ridderlighed over for pigerne, sagde man. Det er utroligt så meget vås, der blev sagt i tidens løb. Til dagligt rørte drengene og pigerne ikke ved hinanden. Kun hvis en dreng og en pige kom op og slås, kunne det ske, at de kom lidt tæt på hinanden. Men der var bestemt ikke meget erotik i sådan et slagsmål. Skolens elevtal voksede betydeligt fra starten af 1900-tallet, og i 1959, efter mange års planlægning, flyttede skolen til sine nuværende bygninger ved Teglgårdssøen. Mellemskolen og realskolen afvikledes, og i 1973 kom til gengæld HF-klasserne til. Ungdomsoprøret og de gamle formers opløsning ramte skolen i anden halvdel af 1960'erne. Det førte til mange ændringer i formerne. Eleverne fik for eksempel efter flere års kamp lov til at blive indendørs på skolen i frikvartererne. Før da skulle alle elever ud i gården i frikvartererne. Snart fik de også lov til at spacere i skoven i frikvartererne og endda til at forlade skolen i mellemtimerne. I skoleåret 1972-73 opnåede eleven for første gang også tilladelse til ølsalg under elevfesterne. I rimelig grad, det vil sige 2-3 øl per betalende gæst, og suppleret med lysøl og sodavand. Eleverne begyndte at lære lærernes fornavn at kende, og lærere og elever begyndte at sige du til hinanden. Andre eksempler på tidens nye former var gruppearbejde, elevmedbestemmelse og opstilling af bordene i hesteskoform, så eleverne kunne kommunikere indbyrdes i timerne i stedet for kun med læreren. Den kulturelle udvikling i 1900-tallet er så voldsom, at den er umulig at samle i et nummer. Men centralt i det hele står mødet mellem en europæisk musikkultur og en afroamerikansk. Derfor har vi valgt et jazznummer af Duke Ellington med den symbolske titel Freedom. På Frederiksborg Gymnasium lykkedes det dog at fortsætte helt upåvirket op til slutningen af 60'erne, hvor de første Negro Spirituals sniger sig ind og viser, at noget nyt er på vej, også i skolen. Sweet on the beach to freedom, sweet to the rich complete.